var fedt, at vi havde dig med. Det var fedt, at vi havde dig med. Det var fedt, at vi havde dig med. Jeg tror, du ikke stikker sugerøret igennem det. Gør du så? Det der er nikotin, så sagt. Du ikke sådan ud. Så er det bedre med en Du må ikke smide den ud, Claus. Du skal ikke smide den ud! Jeg smider den sgu da ikke ud. Godt, mand. Sindssygt. Så meget. Han kan så meget godt lide, han spiller bare. Han elsker det bare. Jeg kan ikke fordrage. Min nevø, han drikker fuldstændig. Jeg kan ikke lide. Så vi bare stille. Hvad så? Kom i gang med at lave den sidste 25 minutter. Er det ikke flot? Jeg vil sige, hver gang at han laver en linje, så kommer der sådan en skodlinje over mig. Nej, det er sgu da smart. Og så hver gang du bygger helt op, så får du en ko. En ko? Hvad gør en ko? Det er jo ligesom meget flot derude. En kære er der nogle af. Det er ikke så godt, det her. Det stikker der. Ja, han er godt ikke så god, men det er også fedt. Lige med så fyrer han bare. Okay, det ligner altså. Ja, det ligner han er okay god, ham der. Nok, man kan sgu da se den næste. Det har heller ikke nogen, der har fortalt mig. Det er kraftedeme lige spænde hjelmen. Så. Okay. Det er fordi... Det er så svært. Jeg lige Men det er jo ikke sjov. Ja, så jeg slukkede bare, jeg gik bare videre. Jeg gik bare videre. Og så nu her. Du må få en karakter. Det er dårligt kastet, det der. Ja, jeg kan bare ikke. Kun går for langsomt, og starter meget, når det kan kun gå for langsomt, monitor, så er det. Så, arkevet over der dog er. smider vi den ned i skraldespanden. Det kan stadig bruges. Så lægger vi det her. Tak. Eller er du også bold? Eller hvad? Den er min!